Mikkel Skov, sejr i sæsonens fjerde testkamp over Herning Blue Fox. Kunne du lige sætte et bord på kampen? Ja, jeg synes, det er en god kamp med god fart og nogle gode mål, og jeg synes bare, vi udnytter vores chance godt. Var det en svær modstander, eller det er Herning jo per natur en svær modstander? Man må tænke, de kom med en del fysik og så videre. Ja, jeg synes, de kommer med god fysik og god fart i skøjterne, men jeg synes, vi matcher det rigtig godt, synes jeg. Du har fået en masse spilletid her, og jeg har tillid fra trænerens side af. Hvordan har det været? Det har været rigtig dejligt. Kommer ind for nogle gode skift, og det synes jeg bare er dejligt. Og så i dag, da du har fået en assist på konto, men i dag der får du også scoret et mål. Kan du lige forklare sig, hvordan skete det? Hvordan fik du scoret det mål? Jamen, det var en 2-1, og så skyder jeg score. Det er en rigtig fed, rigtig fed fornemmelse og oplevelse. Altid. Mikkel, du skal tillykke med scoringen og tillykke med sejren over Herning, og så håber vi får en rigtig god kamp på tirsdag mod Frederikshavn. Tak.